Ja, vi er klar igen her med Sprite og Bananas Challenge, som jeg har jo prøvet før, men jeg gennemførte den. Og I fik jo desværre ikke nogen video af det, men Oscar han har været villig til at prøve at se, om han også kan gøre det, ligesom hans lillebror kan. Klar, Oscar? Og i dag er det rigtig Sprite. Meget bedre. Og 3 bananer, ikke 2. Og æder dem alle sammen. Ikke smider det ikke. Så åbner dem alle sammen først, fordi det er bare sådan du. Nej. Hjælp mig nu med at åbne. Det er Skal du have en hånd? Jamen sådan, ja sådan der. Så gør vi. Æbefar. Æbefar. Ja, ham der, det er Tarragon. Kom så, Oscar. Prøv at sætte. 25 sekunder. Hold da op. Spis. Vi laver ikke reklame for andre. Nej, kom nu. Kom nu, Olle, slug det. Du har ikke engang spist en hel banan. Eller du har. Kom så. Ja. Det gør han det ikke lidt langsomt. Ja, det gør han. Han er lidt en svag pisser. Der er altså gået et minut nu. Fandme langsomt. Kom så. Okay, det er så også sådan, jeg sagde nok også lidt undervejs. Og hvis I ikke genkender stemmen, så er det bare lige Partyboy, der filmer. Jeg har stået en kop, jo. Ja. En stor en. Det er pjat. Kom nu, slug det. Lidt mere fart. Kom så. Glæder dig til, at du får noget at skyde det ned med. Som I kan se her. Kom nu. Sprite. Fuld Sprite. Skød. Den sover. Fuld fest og power. Et sted, hvor der kun er laver. Fuld gas. Er det ikke dejligt, al bananen der bare skyller ned. 7 slurker, det går ondt i maven. Fortsætte. 2 minutter. Kom så. Fortsæt. Må lige se, hvor meget der er i den her Sprite? 1,5 liter. Challenge var faktisk kun på 1. Men Oscar han drikker det hele. Han tog også 3 bananer, altså. Ja, jeg spørger lidt af det. Surrøv, snakker du om? Prøv at forestille dig, at jeg drak over halvdelen af sådan en der. Bliv ved, kom så. Ej, bliv ved. Go. Må jeg lige prøve at se. Der er allerede næsten gået 3 minutter. Hvis du er fest i aften, så er det dårligt i aften. Kom så. Ja, du bliver nok lidt utæt, ligesom hos andre var dengang vi lavede den. Vi sad så lidt i flere timer. Sæt i stedet for alt det bøvseri. Du har ikke engang drukket halvdelen. Mere. Flot kæmpet. Gør du ondt i hjertet? Det er godt for sukker, så ikke noget. Nej, drik. Kom nu. Ja, det er godt. Drik. Det er den sidste bøvs, kom så. Ej, der kommer en mere nu. Det er nu, du skal bunde. Kom så. Du får lige min omgang. Op og stå. Giv mig den her. Hop. Bliv ved, hop. Så kan vi se, der er lang vej nu. Jeg har ikke drukket en liter. Og så drikker vi. En liter, det er ikke engang halvvej. Og så drik. Drik. Skynd dig at skylle det ned. Drik dog. Kan du klare det? Okay, det er godt. Det er altså rigtig flot, det der. Bliv ved. Det er bare på vej op, det her der. Jamen, prøv at tænke på, at det er bedre, for ellers så skal du tisse hele dagen. Bliv ved. Men jeg sprænger jo lige. Sprænger? Nej, det gør den nok ikke. Nu har jeg drukket en liter. Jamen så er det fedt, men det så... tror jeg ikke, du har. Jeg må bare fortælle, at det er hæsligt, hvis du ikke kaster op igen. Altså, hvis vi siger, der var 1,5 i starten, mangler han stadig lige lidt, synes jeg. Jeg skal nok hjælpe dig lidt. Og så lige det sidste. 3 slurker mere. Og så hopper vi igen.
Hvad fanden skulle det hjælpe? Det bliver så rystet ned i maven. Nå, så drik. Det er altså rigtig flot kæmpet. Åh! Så må du må drikke det tabte ind. Det er spændende, om jeg redde resten af spriten. Skal du have lidt mere? Skal du have den til at skylde ned med? Nej, helvede. Sikker? Med de 2 fingre i halsen. Ja. Altså, jeg vil gerne lige sige noget her, ikke også? Nej, inden du lige gør det. Dengang vi lavede challenge med mig, der drak jeg faktisk 1,5 liter. Og jeg kastede ikke op, og som man kan se, så er der en lang vej nu for ham her, men han gør sgu... De 3 bananer der, tror jeg læger godt. Jeg kan bare selv, det kok jo der. Prøv lige filmen, Emil. Bananmos. Jeg får mere. 2 fingre i halsen. Hallo, du skal tisse hele dagen, hvis du ikke gør det der. Det er rigeligt. Er du okay, Oscar? Ikke tving dig selv nu. Vi skal jo op nu. Bare. Hvor er det songs? Nej. Jeg tror, jeg fører det på tube, og så giver jeg det. Jeg stiller det væk. Hold da langt væk fra mit køkken. Hvor så er det? Jeg tror ikke, jeg har... Ja, det er helt koldt. Altså, vi kan prøve at fylde tilbage i flasken. Skal vi prøve at gøre det? Stop dig selv, Oscar. Stop dig selv. Stop dig selv. Det stinker. Stop dig selv. Hold kæft. Er vi færdige, Oscar? Kan vi lige få et... Få det til et ordentligt spil. Kan vi lige få et sidste smil? Er vi okay, Oscar? Kig det her savl. Jeg kan ikke komme væk. Kom børn lege bedst og spise bræk. Alvor i dag.